Det her, det er en af de ting i hverdagen, som jeg måske allermindst vil undvære. Det er øh, panserglas. Det her det er det originale panserglas, som man bruger til at beskytte sin telefon. Og for at være helt ærlig, så vi kender det nok alle sammen. Jeg har i hvert fald lavet den af flere omgange. Stiger ud af bilen, og så siger det lige klak klonk, og så ligger telefonen nede på brostenene og har smadret skærmen, eller for den sags skyld også har smadret bagsiden. Men i det her tilfælde, så i hvert fald skærmen foran er måske det mest sårbare, det mest irriterende at have smadret. Det kan du altså forhåbentlig i hvert fald. Du skal gøre meget for, at det bliver et problem, hvis du har sådan en fætter her på. Så du sætter et panserglas uden på telefonens skærm. Og så det, der så sker, det er jo så, at ja, du kan stadigvæk godt tabe den, og ja, så bliver det smadret. Men så har du brugt hvor meget det nu koster et par hundrede kroner, i stedet for at bruge flere tusind kroner, som de dyreste telefonskærme, de koster, hvis de skal skiftes. Så panserglas her findes til forskellige typer af ja, mobiltelefoner, til øh, smartwatches og til, jamen, helt, til computer også, hvis det er det. Så, øh, så du har altså muligheden for at få sat, øh, få sat noget beskyttelse på øh, stort set alle dine produkter, og det bliver jeg nødt til at sige, at det har jeg gjort på i hvert fald øh, ur og telefon, og jeg vil ikke undvære det for noget som helst.